Jeg vil i denne video fortælle om lineær regression. Hvis vi for eksempel oplever priserne på huse og sammenligner dem med størrelsen på husene i kvadratmeter, så kan man godt gå ud fra, at der er en eller anden sammenhæng. Jo større hus, jo højere pris. Så altså størrelsen i kvadratmeter fortæller os noget om husprisen. Vi siger så, at hvis der er en lineær sammenhæng, kan vi opstille en lineær regressionsmodel. Hvis vi kun har én forklarende variabel, altså størrelsen på husene, som altså fortæller os noget om husprisen, så siger vi, at det er en simpel lineær regression. Vi kalder husprisen for responsvariablen eller y-variablen. Den bliver påvirket af størrelsen på huset, som altså er den forklarende variabel eller x-variablen. Som jeg nævnte, så hedder det jo lineær regression, det vil sige, at der skal være en eller anden lineær sammenhæng. Så det nemmeste er måske, at vi starter med at se på et eksempel. Vi har et datasæt her med sommerhus til leje på Rømø, hvor at vi har lejeprisen per uge angivet i A-søjlen, og så har vi størrelsen i kvadratmeter angivet i B-søjlen. Så kunne vi opstille en lineær regression omkring denne her variabel, og jeg henter lige en version af FreeStat til at sætte det ind i. Vi sætter det ind i fanen, der hedder mreg inde i FreeStat, og vi skal altid sørge for, når vi benytter mreg, at vi sætter vores responsvariabel, vores y-variabel i første søjle her. Så altså her, hvor vi har første søjle, der skal vi altid have responsvariablen. I næste søjle har vi så den forklarende variabel. I et tilfælde, hvor at vi har at gøre med kun én forklarende variabel, størrelsen i kvadratmeter, så siger vi, at det er simpel lineær regression. Og jeg prøver lige at slette de data her. De ligner jo de andre lidt, men bare for en god ordens skyld. Så man sætter altså ind i søjle H, sætter vi responsvariablen, og i den næste søjle sætter vi så den forklarende variabel. Så det var altså lejeprisen per uge her på sommerhusene på Rømø, og der kunne vi have en formodning om, at der var en lineær sammenhæng mellem lejepris per uge og hvor store husene var, altså deres størrelse i kvadratmeter. Så vi tager vores observationer og kopierer dem. Vi var heldige her, at datasættet netop stod sådan, så responsvariablen stod først. Ellers må man rykke rundt på det. Og så når vi sætter dem ind her, så kan vi så gå hen og kigge. Der kan vi så se, at vi skal lige have benytte samme formatering som destinationen. Sådan. Så kan vi så se, at der er en masse output heroppe. Hvis vi går ned og starter med at kigge på det plot, der er lavet her, så kan vi se, at vi har alle punkterne. Vi har vores x-variabel hen ad x-aksen, vores forklarende variabel hen ad x-aksen. Vi har vores responsvariabel, lejepris per uge op ad y-aksen. Og vi kan altså se, at hvert enkelt punkt her angiver henholdsvis størrelse og lejepris. Så der er altså for eksempel her et sommerhus på 42 kvadratmeter, der koster 3.825 kroner. Tilsvarende har vi heroppe et sommerhus på 122 kvadratmeter, der koster 7.225 kroner. Så det er en forudsætning for at benytte lineær regression, at det ser ud til, at der er en pæn lineær sammenhæng. Hvis man for eksempel oplevede, at alle punkterne lå vandret, så virkede det altså ikke som om, at ændringen i x-variablen påvirkede y-variablen. Der ville vi jo så lægge en regressionslinje ind, der var helt vandret, og det vil sige ligegyldigt, hvis vi forestiller os, at alle punkterne lå vandret her, så ligegyldigt hvilken størrelse sommerhuset havde, så var lejeprisen nogenlunde det samme. Men altså her ser det ud til, at
større størrelse på sommerhuset giver en højere lejepris. Så den forudsætning om linearitet vil vi gerne tro på. Hvis man for eksempel oplevede, at punkterne lå i en bue sådan her, så er det også svært at tro på, at der var en lineær sammenhæng, eller i sådan en parabelbue sådan her, eller at de havde en udvikling, der var voldsommere, altså mere eksponentiel, så ville vi heller ikke tro på, at der var en lineær sammenhæng. En anden historie er så, at man måske kunne gå ind og tage logaritmen af en af variablerne, men det ligger uden for pensum. Hvis vi så kigger videre, så kan vi se, at vi har noget, der hedder et residualplot her. Det fortæller os noget om målefejlene, og der vil vi gerne have, at de punkter ligger helt tilfældigt. Og så har vi et normalfraktildiagram over forskellene eller residualerne, som er en målefejl, som vi også vender tilbage til senere. Der vil vi gerne have, at de ligger pænt omkring den rette linje her. Hvis vi så går op og kigger på selve outputtet, så kan vi se, at vi har altså alle lejepriserne her og størrelserne i kvadratmeter. Så har vi heroppe en værdi, der hedder r kvadreret. Det siger vi er modellens forklaringskraft. Og hvis vi skal sige, hvad det betyder med menneskeord, så vil vi sige her, at 69,31% af variationen i lejepris per uge kan forklares ved variationen i kvadratmeterstørrelsen. Så det vil sige, at vi siger, at modellens forklaringskraft er relativt pæn her, fordi vi forklarer meget af variationen i y-variablen ved hjælp af vores x-variabel, som altså er størrelsen i kvadratmeter. Og hvis vi så går ned og kigger på den størrelse her, det er en test af, om hele modellen kan smides i skraldespanden. Hvis denne her teststørrelse her, som er en f-teststørrelse, hvis den er større end 5%, så kan vi ikke bruge modellen til noget. Den er klart mindre end 5%, så vi kan altså godt bruge modellen til noget. Når vi så går ned og kigger her, så har vi en anden teststørrelse, som angiver, om lige præcis denne her ene variabel, som altså er størrelse i kvadratmeter, skal blive modellen. Nu er der jo kun den ene variabel til at forklare responsvariablen, y-variablen, som er lejepris per uge. Og det vil sige, at hvis vi fjernede den ene variabel, så kunne vi smide hele modellen i skraldespanden. Så den, når vi ser på simpel lineær regression, hvor der kun er én forklarende variabel, vil de her to teststørrelser altid være de samme. For de tester egentlig for det samme, om hele modellen kan smides i skraldespanden. Det vil altså sige, om den eneste forklarende variabel, der er i modellen, ikke forklarer noget af variationen i lejepris per uge. Og hvis vi så går hen og kigger på estimatet her, så kan vi se, at der står 61,32. Og det fortæller os så, at hver gang, at x-variablen størrelse i kvadratmeter vokser med en enhed, det vil sige, hver gang, at sommerhuset bliver 1 kvadratmeter større, så stiger lejeprisen per uge ifølge denne her model med 61 kroner. Så det bliver 61 kroner dyrere ifølge vores model her og leje sommerhuset, hvis det er 1 kvadratmeter større. Så det vil altså sige, at eftersom modellen er lineær, så kan vi bare gange op her og sige, jamen hvis eller sommerhuset er 10 kvadratmeter større, så er lejeprisen ifølge modellen 613 kroner højere. Så man betaler altså 613 kroner mere for at leje sommerhuset, hvis det er 10 kvadratmeter større. Og som jeg nævnte før, så kan vi se her, at vi har en meget lille teststørrelse. Og det vi egentlig tester, det er om hældningskoefficienten. Skal vi lige se her, der kom den op igen. Om hældningskoefficienten her, om den er forskellig fra 0, det vil sige, om der er en hældning, der gør, at lejeprisen ændrer sig, når kvadratmeterstørrelsen stiger. Og den er altså 61,32, så det vil sige, at hældningskoefficienten her er 61,32, så når kvadratmeterstørrelsen stiger med en enhed, så stiger lejeprisen med 61,32. Så når
vi ændrer en på x-aksen, en enhed på x-aksen, så ifølge modellen ændres y-værdien lejeprisen herover med 61,32. Så det vil sige, at man kunne godt have en stejlere hældning, men det er jo selvfølgelig skaleret ind, fordi vi har mindre enheder hernede i størrelsen, end vi har i lejeprisen, hvor vi hvert hop her er 2.000, og hernede er hvert hop kun 20. Så det er altså derfor, at en ændring på en enhed her giver en ændring i lejeprisen på 61 kroner. Og hvis vi går op igen og kigger her, så kan vi se, at det var den størrelse, vi talte om her. Så har vi en anden linje heroppe. Den fortæller os noget om, hvad skæringen med y-aksen er. Og p-værdien herover interesserer os generelt ikke. Vi lader altid denne her forklarende, eller denne her værdi, altså interceptet eller skæringen med y-aksen, den lader vi altid blive i modellen. Og det vil sige, at selvom at p-værdien her er større end 5%, så lader vi altså skæringen med y-aksen blive i modellen, for 709,31 betyder, at når vi kigger her på figuren igen, så hvis vi lod den her linje fortsætte lige ud her, så vil den altså skære i 709,32. Og det fortæller os jo, at hvis man kunne stole på modellen, når vi var helt ude for de, uden for de områder, hvor at vi havde observationer, at hvis vi havde et sommerhus på 0 kvadratmeter, så ville vi altså ifølge modellen få en lejepris på 709,32. Og det lyder jo ikke så logisk. Man kunne måske tale om, at der var en eller anden grund, men det er ofte, at skæring med y-aksen ikke giver nogen mening. For eksempel, hvis man går ind og kigger på sådan noget som en model, hvor man som forklarende variabel har et eller andet med årstal. For eksempel noget med, hvordan huspriserne har ændret sig i over nogle år. Så hvis vi forestiller os, at man havde år 0, så var det tidspunkt, hvor Jesus blev født på, der har vi jo slet ikke nogen observationer, så der interceptet eller skæring med y-aksen interesserer slet ikke i den sammenhæng. Her der har vi altså, at 0 betyder, at kvadratmeterstørrelsen på sommerhuset var 0 kvadratmeter. Der har vi jo slet ingen observationer. Men vi lader den her variabel blive i modellen, selvom det ikke lyder logisk, at man vil give 709 kroner for at leje et sommerhus. Grunden til, at vi lader den blive i modellen er, hvis vi fjernede den, så ville vi tvinge vores regressionslinje, den rette linje her, vil vi tvinge igennem 0,0, og så vil den altså ikke passe så pænt sammen med punkterne her, som den gør lige nu. Og hvordan er den linje så lavet? Vi skal ikke vide i detaljer, hvordan man regner det ud, men det er beskrevet på hjemmesiden til Pedo, hvordan at man finder målefejlene og minimerer afstanden fra hvert enkelt punkt ned til regressionslinjen. Summen af alle de afstande minimerer vi. Og vi siger, at vi benytter det, der hedder mindste kvadraters metode til at bestemme, hvordan at linjen skal ligge præcis. Og mindste kvadraters metode betyder i virkeligheden bare, at den længde fra punktet her ned til linjen er mindst mulig, når vi summer alle punkterne. Så det vil sige, at det er den linje, der lige præcis minimerer alle de afstande fra punkterne ned til linjen. Og vi kan i øvrigt også sige, at hvis vi går over og kigger her, så kan vi se, der står jo, som jeg nævnte før, noget, der hedder residualer her, som jeg kaldte målefejl. Og hvis vi prøver at se på, hvad det betyder, så kan vi sige, her har vi altså et sommerhus, hvor der er en lejepris på 3.950 kroner. Det er det, man rent faktisk giver for sommerhuset. Og så er der en størrelse på 68 kvadratmeter. Og modellen sagde, at ifølge vores model, som altså er, hvor vi tager højde for alle de observationer, vi har, alle de 57 sommerhuse, der var 57 observationer herover, kan vi se, hvis vi tager højde for alle de 57 sommerhuses priser, så vil vi ifølge modellen altså have, at lejeprisen skulle have været 4.879. Så det var et rigtig godt køb, det her sommerhus. Der sparer man altså næsten 1.000 kroner i forhold til modellen. Det betyder, at faktisk lejepris minus forudsagt lejepris,
Der er en forskel, det er en målefejl eller en residual, så faktisk minus forudsagt ifølge modellen giver os de der minus 929, og det er altså det, man sparer, næsten 1000 kroner, sparer man i forhold til, hvad modellen forudsagde. Lad os prøve at gå ned og kigge på ved 68 kvadratmeter her. Det er nok lidt svært lige at finde det punkt præcis. Nå, det var så om der. Så det vil sige, at lige her har vi det punkt, vi så på før. 68,3950. Og det er altså et 68 kvadratmeter stort sommerhus, der koster 3950 kroner at leje. Men hvis vi følger en lodret linje lige op til vores regressionslinje, så kan vi se heroppe, der har vi altså den pris, som modellen forudsagde, vores regressionslinje forudsagde, og den var altså højere. Den var jo de der 4879. Så den forskel, der er her, faktisk 3950 minus 4800 og et eller andet, det giver os residualen, som vi så herover, de minus 929. Så man kan rent faktisk se alle de værdier, der står her, kunne man se nede i vores diagram over regressionslinjen, vores punktdiagram, hvor vi har indtegnet regressionslinjen. Men hvis vi kigger videre her, så kan vi se, hvordan fremkom så denne her modelforudsigelse. Jamen det gjorde den ved, at vi tog de 68 og satte ind i vores model, som altså hedder y lige med 61,32 plus 709,32. Så vi tog bare og satte ind i den lineære funktion her, der satte vi altså de 68 ind på x's plads, og det vil sige 68 gange 61,32 plus 709,32 giver os lige præcis de 4879. Og vi kan lige gøre det for en god ordens skyld. Heroppe, der tror jeg ikke rigtigt, der står noget. Ja, så laver jeg det bare lige her. Så altså, vi sagde, vi havde 61 her, gange 68 plus de 709, som vi havde der, så giver det os de 4879, så det er altså dem, der står der. Så det er den måde, at de forudsagte værdier fremkommer. Og det skyldes jo altså, at vores model, den rammer jo aldrig helt præcis på punkterne. Hvis vi forestiller os, at alle de punkter, der var her, at de lå lige præcis oven på linjen, sådan så alle residualerne ville blive 0, så der ikke var nogen målefejl, så ville vi have, at det var en rigtig, rigtig god model til at forudsige lejepriserne. Så ville r kvadreret heroppe være 1. Så det vil altså sige, at r kvadreret, den antager værdier mellem 0 og 1. Jo tættere på 1, jo bedre er modellens forklaringskraft, jo tættere på 0, jo ringere er modellens forklaringskraft. Og hvis vi endvidere kigger hernede, så kan vi også se, at denne her var, eller denne her teststørrelse, som altså tester, om der er en hældningskoefficient, den er mindre end 5%. Og det vi egentlig tester her, hvis vi skulle opstille en hypotese, så kunne vi, jeg tror måske lige, jeg tager denne her. XY-diagrammet lige og sætter ind her, og så skriver jeg nedenunder. Vi tester, om den forklarende variabel, størrelse i kvadratmeter kan forklare ændringen i prisen. Vi opstiller hypotesen, at
størrelse i kvadratmeter. Skal blive i modellen. Og så kunne man så opstille en nulhypotese her. Og det vi egentlig tester, det er, om hældningskoefficienten for linjen er forskellig fra 0. Så det vil sige, at det kan, den hældningskoefficient kalder vi beta, og så kunne jeg godt angive, nu er der jo kun én forklarende variable, men jeg vil godt angive alligevel, så jeg må hellere huske en parentes. Om den er lig med 0. Hvis den hældningskoefficient er lig med 0, så betyder det, at linjen er vandret. Hvis vi for eksempel leger, at linjen lå vandret lige her ved 8.000, så ligegyldigt om det var 20 kvadratmeter sommerhus, så ville lejeprisen være 8.000, og ligegyldigt om det var 140 kvadratmeter sommerhus, ville lejeprisen også være 8.000. Og hældningskoefficienten beta, altså hældningskoefficienten her, ville være 0. Så hvis vi ikke forkaster 0-hypotesen, kan vi ikke bruge modellen til at forudsige lejeprisen, for størrelsen siger ikke noget om lejeprisen. Hvis vi derimod ender med at forkaste 0-hypotesen, så konkluderer vi altså i alternativhypotesen, at lejeprisen er forskellig fra 0. Så det vil sige, at der er en effekt af den forklarende variabel, den har altså en effekt på lejeprisen. Og i vores tilfælde fik vi jo en meget lille p-værdi, så det vil sige, at vi forkastede altså nulhypotesen og konstaterede, at hældningskoefficienten var forskellig fra 0, så størrelse i kvadratmeter har en effekt på, på lejeprisen. Og hvis vi så lige hopper tilbage igen, så taler vi jo lidt om residualerne. Der er så en masse forudsætninger, eller et par forudsætninger, der skal være opfyldt. Den første og vigtigste forudsætning er, at der er linearitet. Det vil sige, at det ser ud som om, at der er en lineær sammenhæng mellem den forklarende variabel og responsvariablen. Hvis vi så kigger på residualplottet her, så skal der så være det opfyldt, at residualerne, som altså er målefejlene, at de ligger fuldstændig tilfældigt. Vi kan huske før, der så vi jo, at vi havde en målefejl på sommerhuset, der var på et eller andet med 929. Jeg fandt lige punktet igen her. Så her kan vi se det punkt, vi havde ovenover, hvor at vi altså har en forudsigelse i modellen 4879 og en residual på minus 929. Det er lige præcis det punkt her, som var det 68 kvadratmeter store sommerhus, der giver os en negativ residual. Så der er altså for hver enkelt observation 57 observationer, så der er 57 residualer i residualplottet. Og der vil vi gerne have, at de ligger fuldstændig tilfældigt. Det, der ofte kan være problemet, er, at når vores responsvariabel vokser, så vokser residualerne også, så man måske havde en trompetform. Det er der ikke rigtig tendens til her. Vi vil hellere have, at punkterne ligger fuldstændig tilfældigt. Så har altså en forudsætning om, at der ikke må være, at det ikke må være sådan, at når vi har høje lejepriser, er residualerne høje. Når vi har lave lejepriser, er residualerne små. Og det ser ikke ud til at være tilfældet her. Man kan sige, at her har vi jo nogle høje residualer, men det har vi jo egentlig også her. Og man kan sige, at de her de er måske ikke specielt afvigende. De ligger ikke helt heroppe i hvert fald. Det ser ikke ud, som om der er sådan en trompetform, som altså kunne indikere, at jo højere lejepris der var, jo større målefejl, jo større residual var der. Det ser ikke ud til, at der er et problem med det her. Vi kalder det med et fint ord, at vi sikrer os, at der er at residualerne er, har ens varians, så vi siger, at der er varianshomogenitet. Den forudsætning siger vi er opfyldt, altså at der er varianshomogenitet her. Og hvis vi kigger videre, så kan vi sige, at vi skal også have, at der ikke er en eller anden
sammenhæng mellem residualerne, at de hopper op og ned, eller at de ligger i sådan en bælte nedad, for eksempel, eller opad, sådan så at det ser ud som om, der kun er lave residualer, lave residualer, lave residualer, og så herop, når det er høje lejepriser, er der høje residualer. Det ser ud som om, de ligger nogenlunde pænt tilfældigt. Så vi siger også, der er uafhængighed, forudsætningen om uafhængighed er opfyldt, uafhængighed af residualerne. Og så skal vi også have, at residualerne er normalt fordelte. Og der kan vi godt sige, at der er lidt problemer her måske, men vi skal i hvert fald undersøge den forudsætning også, at der er normalt fordelte residualer. Så vi siger ud fra figuren her, at der er lidt problemer med forudsætningen. Men vi konstaterer det bare og gennemfører alligevel analysen. Så det er ligesom de fire forudsætninger, man skal huske at tjekke, når man ser på lineær, simpel lineær regression, altså at der er linearitet, at der er varianshomogenitet, at der er uafhængighed mellem residualerne, og så skal vi tjekke, at residualerne er normalt fordelt. Den sidste forudsætning var ikke helt opfyldt her, så skriver man bare forudsætningen om normalitet af residualerne ikke er opfyldt.